Ikke det hele. Jo, du gjorde Andreas. Noget af det gjorde jeg. Jamen, det er det, du ikke skal. Du skal se det hele, når jeg lige gør det. Jeg har en lille sjov meddelelse til. Hvorfor? Nu skal jeg have meddelelse. Og sådan, ringer man lige til sin bank, og så siger de, hvorfor ringer du? LOL, jeg hader, når du fucking camper. Og jeg kan fucking ikke se dig, fordi du har det fucking lorte ballistics Det har det. shoots på. Og der var de. Der var flere skud. Du siger stadigvæk ikke det hele, Andreas. Jo, jeg gør. Er det okay? Siger vi det? Og hvad er der lige en dejlig mørken i dag? Jeg er så glad i det. Så glad i det. Hvad skal vi tage? Only sniper, den de har. Bare lige en lille smule. Okay. Og ikke noget med hardscope, din lille nørd. Der er ikke hardscope. Okay. Quickscope eller hvad? Ja, vi ser bare under. Vi skal vide det. Jeg har en stor chance. Jeg glemte Der at er se på det. min skærm. Oh my god. Smæk. Wow. Det var sindssygt. Lige nu. Whee! But he took a chance with the new... Okay, Andreas, vi må ikke kigge på den skærm. Okay. Du spillede kick me. Ja, du fører kun 4 på combat. Oh. Mousepad. Ligesom touchpad. Så kom op til mig som en mand, i stedet for det der tøspjat. Er du måske en tøs? Er lille Andreas en lille tøsdreng? Nu der spørger, jeg har skiftet side. Andreas en lille tøsdreng. Andreas en lille tøsdreng. Andreas en lille tøsdreng. Jeg elsker det trick. You'll never get me, son of bitches, please. Oh. Jeg ser ikke på det. Oh. Shut up. What? Fuck dig. Og jeg slår dig ikke i hovedet der. Og hvis jeg gjorde, så må du sgu det er En lille refleks. en lille refleks. Refleks. En refleks. Eller en refleks. Refleks. What? Hvorfor dør du altid i et skud? Jeg bare... Ja, det er bare sådan. Hvad så har du egentlig ikke en ekstra mus? Den du brugte tidligere, okay? På den. Jamen, så tror jeg ikke. Det er som ikke en spil. Jo da. Nå. Du skal ikke knife noget. Jeg har flere skud.